Hvornår havde vi første gang en global økonomi? Vi havde en global økonomi for det, vi vælger at kalde postimperialisme, og så ind til Første Verdenskrig. Og hvilke konsekvenser havde den her første verdenskrig så for den globale økonomi? Men altså efter Første Verdenskrig fik vi et totalt sammenbrud på det internationale økonomiske marked. Blandt andet fordi, at sejrsherrerne valgte at pålægge de tabende parter en enorm krigsgæld. Det medførte hyperinflation, som ligesom skabte ustabilitet på det globale økonomiske marked. Hvad skete der så efter Første Verdenskrig? Jamen det man så efter Første Verdenskrig, det var ligesom, at der blev skabt de her forskellige skoler, forskellige ideologiske skoler, som ligesom alle sammen havde deres forskellige ligesom økonomiske skoler. Og man kan sige, at vi havde en som Lenin, som i 1917 brød igennem og indførte en vis form for socialistisk økonomi, hvor det ligesom er staten, der står for de centrale dele af den tunge industri. En stærk modstander af ham, det kan man så sige, det er Keynes, som gerne ville have en liberal økonomi. Han var også modstander af, at man skulle betale, at de tabende parter under Første Verdenskrig skulle betale krigserstatning. Han synes ligesom, at det var markedskræfterne, der skulle styre ligesom det internationale globale marked. Hayek, en anden teoretiker, var også tilhænger af en økonomisk socialistisk model. Og igen så har vi von Mises, som står for det, man kalder den østrigske skole, som ligesom også siger, at han var så tilhænger af den liberale økonomi, og siger simpelthen, at det, man mangler i den socialistiske økonomi, det er simpelthen en generel prissætning. Forbrugerne og industrien ved simpelthen ikke, hvad varerne er værd, og derfor så vil ligesom en socialistisk planøkonomisk model til sidst bryde sammen. Tak, Lars.